Hej, jeg hedder Jorden, og lige nu der sidder jeg hjemme i mit hus, men om 3 måneder, der flytter jeg ind på Vesterlund Efterskole i en uges tid, sammen med 110 andre, eller 120 andre unge mennesker fra 13 til 20 år, som spiller musik. Vesterlund Musikkursus, det foregår i år fra den 26. juni, og vi flytter alle sammen ind på efterskolen og spiller sammen, bor sammen, spiser sammen og hygger sammen i en lille uges tid. Hvis du spiller et træblæsinstrument, messinginstrument, strygerinstrument eller slagtøj, så må man gerne tilmelde sig årets kursus. Jeg underviser også på tværfløjte, udover at være kursusleder, og jeg har også 13 andre veloplagte, energiske instruktører med mig på kurset, som vil undervise dig. Hvis du synes, det lyder sjovt at spille musik fra morgen til aften, have sociale aktiviteter, mødes med en masse nye venner, så gå ind på vores hjemmeside vesterlundmusik.dk og læs mere om kurset og eventuelt tilmelde dig. Der er stadigvæk nogle ledige pladser til årets kursus. Jeg glæder mig til at se dig.